Så er der bas. Sikken en fest, vi skal have nu i nat, baby. Jeg tror... Du er lige blevet gift på skærm. Ja, åbenbart. Lige nu? Jamen, jeg synes, jeg har lidt åndenød en lille smule. Men, og jeg tror ikke helt, det er gået op for mig endnu, at hele min familie er her, men det kommer nok senere. Det er lidt vildt. Så lykkedes det endelig, var, eller hvad? Det må man sige. Det havde jeg sgu ikke lige set komme, den der. Alle har bare holdt tæt. Imponerende. Hvordan havde du det under quizzen? De var jo ret gode. Ja, jeg tænkte også, hvad filen, og da de så begyndte at snakke om hest, så tænkte jeg, jeg var slet ikke med. Ja, men ja, den der havde jeg ikke set komme, jeg må sige det sådan. Hvornår anede du uråd? Da Jan kom rundt om hjørnet. Det tror jeg, der faldt den først for alvor, da de begyndte at snakke om, at Rasmus var gift. Så tænkte jeg, men nu er den der sgu. Det var nok ikke lige, hvad jeg havde haft i drejebogen, men jeg gør det gerne igen. Det var helt okay. Og nu skal I ud og fyre den af. Det tror jeg. Det tror jeg. Jeg tror, der er noget i gære lige nu. Så jeg vil bare glæde mig.